Vores lille historie begyndte som en historie om et teater. Og sådan er det også meningen, den skal slutte. For selvom der er sket meget med os alle sammen undervejs, er det stadig historien om det teater, som kom ind i vores stue i 2014, og som i en lang periode fik det meste af vores opmærksomhed. Især min. Og også nogle gange mere, end hvad godt var. Jeg har haft problemer med at sove i lange perioder, for jeg har drømt om modelteater. Det har fuldstændig overtaget mig, og det har været meget dejligt det meste af tiden, men det er også meget rart at sove. Ja, hvem skulle have troet, at teater kan overtage ens nattesøvn? Nogle gange virker det næsten, som om det har sit eget liv. Nu nærmer vi os så vejs ende. Og lige så meget som jeg har glædet mig til slutningen, må jeg også erkende, at det aldrig har været det gik ud på. Du er god til at tabe, det ved jeg. Ja. Men jeg nåede da det meste af det, jeg havde håbet på. Jeg nåede at lege med mine børn, mens de var små endnu, og jeg nåede at inddrage dem i modelteaterets mystik. Jeg nåede at vise dem, at selv når man tror, at ting ikke kan blive bedre, kan de næsten altid lige blive lidt bedre. Og det er som regel der, glæden opstår. Men jeg lærte også en masse af Jakob og Sofia. Så det går Nej, det ser forfærdeligt ud. Kan du se det? Specielt lærte jeg, at man som far nogle gange bare skal vente på, at tingene sker. Vil du også tegne lidt? Ja. Og ikke altid stå klar med en løsning. Har I nogensinde prøvet at tegne mørkt? Det gør man ved at lægge den ned, så den ligger vandret på her, ikke? Men sådan bliver det nok nødt til at være med modelteater i starten. Hvis ikke det er båret af forældre eller andre mentorer, er det svært at komme ind i for et barn. Hvordan ser det ud? Kan man se stjernerne? Ja. Hvad skal der fint på? Så det ikke larmer, når han går ned ad den. Og jeg lærte, at hvis man vil vide mere, skal man spørge. Der må være mere, end du kan spise selv her. Ja. Som sagt har vi altid bare sat os og været kreative sammen i min familie, så vi er ikke så trænet i almindelig samtale. Det er primært tomat, du satser på i år, eller hvad? Men nu har jeg da fået øvet mig lidt med min mor. Der er agurk. Ja. Okay. Og så tilbage til vores hovedhistorie. I over 2 år har det lille teater været vores følgesvend. Næsten som hvis vi havde fået en hund, eller måske et meget krævende blomsterbed. Ej, fantastisk. Lyg det som din visdom. Det har været en mærkelig rejse. På mange måder fuldkommen anderledes, end jeg havde forestillet mig. Godt, Jacob. Selv de her 11 afsnit i vores programrække kommer ikke i nærheden af at kunne beskrive de mange forandringer, der skete med os som familie. Ej, hvor er det spændende. Men der er der nogle hovedpunkter. Først og fremmest bragte mit arbejde med at finde tilbage til magien i mørket mig i kontakt med en frodig underskov af aldrende eksperter. Sådan der, og så skal vi lige have tændt. Helt fra vores første møde med Peter Falster, der har over 100 teatre og 4.000 dekorationer i sin kælder. Wow. Og til Ola Svensson, der brugte 25 år på at bygge et modelteater, Der er fabrikshemmeligheder her. der endte med at blive for stort til hans hus. Ja, Søren, og hvordan har du lavet det? Det er... Og til Peter Let Christiansen, der blandt mange andre fantastiske ting har lavet en modelteaterforestilling inde i en modelteaterforestilling. Jeg har ikke fået det fint justeret. Inden en forestilling, så skal den altså præpareres. Og videre til Per Bollerup, der har lavet en nyfortolket Aladdin-musical med masser af special effects og bevægelige figurer. Og alle disse brave mennesker delte sin røst ud af deres viden og erfaring. Der er et fantastisk fællesskab i modelteaterverdenen. Og så den faldskærm, og så svæver Jeg opdagede også, at en stor del af den danske kulturelite, mange flere end jeg har kunne få plads til i de her film, har været omkring modelteateret i deres barndom. Der er nogen, der laver et lille bog. Og for de fleste var det netop modelteateret, der inspirerede dem til valget af en karriere som kunstner. Det her dukteater, det blev mit liv. Og det kan jeg jo takke for, at jeg har siddet med mine forældre og min bror. Ikke? Er det ikke mærkværdigt? Det at arbejde eller lege med modelteater har i allerhøjeste grad ansporet mig til, hvad jeg kom til at lave. I hvad der skulle blive mit levebrød, og hvad der skulle blive hele min verden. Og jeg kan stadigvæk have
når jeg sætter mig ned på Gamle Scene og ser på Akropolis-tæppet og ser Ej blot til lyst og maskerne og hele Puccini-inddækningen, der er det stadigvæk en til en det teater, jeg havde, da jeg var 5 år gammel. Så det startede en eller anden form for fantasi. Og så var det med til at gøre, at jeg faktisk begyndte at skrive teaterstykker. Da jeg blev lidt ældre, så lavede jeg forestillinger til juletid, som mine venner og deres børn og alle, der ellers havde mod på det, blev indforskrevet til at se en gang om året. Og de var tit nogle sådan temmelig politiske juleforestillinger / venstreorienterede, for jeg synes, det var der behov for. Og det er jo sådan, at de mennesker, jeg spillede sammen med dengang, det møder jeg jo stadig i teaterverdenen. Jeg spiller med Michael Moritzen og med Anne Fugl, som jo har været instruktørassistenten på Det Kongelige Teater i 40-50 år. Det, som er småt, det elsker man, og sådan havde jeg det også, da jeg var lille, at en intens, fortættet verden, som den store verden i den lille. Og da jeg så blev far selv, ja, så vendte jo hele den her barndomsverden tilbage til mig, hvor jeg kunne huske de her intense eftermiddage, hvor man lå og legede på tæppet i stuen og fantaserede og kedede sig, og man lå og læste eventyr, og ligesom tjørnehækken voksede op rundt om den evige eftermiddag, der aldrig holdt op, og lyset slog ind gennem gardinerne. Og lige midt imellem den der genstandsgørelse og objektivering af ens bevidsthed, og den der fuldstændige subjektivitet, hvor alt er fantasi, der kommer dukkerne på besøg. Og på et vist tidspunkt, så genopdagede jeg jo også den verden, og der genopdagede jeg så også noget af det mest fantastiske, der er, nemlig modelteateret. Og der havde den de skønneste år, hvor ligesom lyset fra Eventyrland slog ind af vinduet igen, og eftermiddagene blev uendelig lange, og man kunne selv klippe dukker, man kunne selv lave bagvægge, man kunne selv lave buske, man kunne selv sætte lys. Altså, det sjove er jo ved den slags ting, at når man har skrevet historien, når man har klippet figurerne, når man har sat lyset, når man har lavet buskene og træerne og sådan noget, så er det bedste næsten forbi. Fy, din far blev begravet i går, og du pjatter bare rundt og fjoller med de dumme drenge. Og der håber jeg, at jeg har på en eller anden måde kunne skabe aktiv erindring, minder om en verden, som er den her tusmørke verden, mellem at være spædbarn og være voksen. Det er at være lille. En lille verden, hvor man leger og fortæller eventyr, og som altid er lige inden for rækkevidde. Man skal bare tage kassen op og begynde at stille figurerne op, lægge sig på knæ, kigge ind i den lille verden, og så langsomt, så dukker det op, tusmørkelyset fra Eventyrland, og eftermiddagen bliver evig, og tjørnehækken vokser rundt om en, og man sover i 100 år. Det lykkedes mig også at give vores børn lidt af den samme dannelse, jeg selv fik gennem modelteateret, og som senere fik mig til at beskæftige mig med næsten samtlige kunstarter. Helt så tosset er Jakob og Sofia heldigvis ikke blevet, og det er jeg meget taknemmelig for. Og nu er vi endelig, efter 2 års arbejde, nået frem til premieredagen. Der var selvfølgelig en masse, vi ikke havde tænkt på. For eksempel at hele etagen skulle mørklægges, fordi det var blevet sommer i mellemtiden. Jeg kan også huske, at på et tidspunkt, hvor der var sådan en kulisse, og så skulle du vise mig med det der bord der, at den lige præcis passede, og så passede den lige præcis ikke. Den kom altså ud. Herovre. Vi går ind og ud herovre. Nu er vi klar, ikke? Jo, jeg sidder lige ude fra en gang, bare lige for at være helt sikker. Nu er der kun få minutter tilbage inden opførelsen. De første publikummer, vi har inviteret, er selvfølgelig dem, der har lagt stemmer til forestillingen. Mit ønske er, at magien bliver en del af jeres liv også. At I som Aladdin en dag kan sætte tilbage på et liv med held og lykke. For alle har en forunderlig lampe, men ikke alle husker at pudse den. God fornøjelse og god rejse. En skat. Den største skat i verden.
Så lykkedes det mig endelig efter 40 lange års studier at afsløre hemmeligheden. Mor, der var en, der kastede appelsiner ud til os drenge, og jeg greb 3 af dem. En i hver hånd, og den sidste i min turban. Det er sandt. Den sidste i turbanen. Utroligt. Vi andre fik ikke nogen. Hvordan gør du det? Åh nej, jeg tør ikke. Hjælp mig, jeg er bange. Kom så, din elendige snapsvand! Wow! Og lampen må jeg også huske at få med. Ellers bliver fætter bare vred igen. Farvel, smukke glasbutik. Nu må jeg gå. Min fætter venter. Læg stenene på jorden og giv mig lampen. Nå, så kan det også bare klatre op. Nej! Luk dig igen, du klippehårfjeld. Læg du det at blive til støv, din usle dreng. Kort var dit liv. Jeg hjælper dig hjem til den by, hvor du bor, så du roligt og trygt kan gense din mor. Med dig på min ryg skal jeg flyve i hast, over bølgende vand, gennem stormenes kast, til Isfahan. Nå, jeg vil i hvert fald pusse den lidt først. Den er jo helt irret. Det må da være nogle svin, der bor i det bjerg. Red mig! Hvorfor gnider du så voldsomt? Jeg er jo hurtig som et lyn. Og jeg kommer, når du kalder, gennem dette drømmesyn. Så skal jeg nok gøre dig en tjeneste en anden gang. Hold da op. Vagt, har du set det optog, der nærmer sig slottet? Ja, herr kaptajn. Er der nogen, der ved, hvem det er? Nej, herr kaptajn. Det må være prinser fra et fjernt land. Skynd dig at melde til sultanen, at der er et kongeligt besøg på vej. Ja, vel, herr kaptajn. Velkommen, kære prinser. Vi er ikke prinser, herrer. Vi er slaver. Så lad mig Himmel! Halle! Store Muhammed, han er ikke i hulen længere. Kæven! Jeg må afsted til Isfahan hurtigst muligt. Aladdin fortalte mig engang et eventyr om en trold, der lukkede en dreng inde i en bjerghule, fordi han ikke ville give ham sin skat. Der er noget ved den mands stemme. Nu er det vel den rigtige lampe. Nå, jeg må prøve. Hvorfor gnider du så voldsomt? Jeg er jo hos dig som et lyn. Lige så snart du pusser lampen, kommer dette drømmesyn. Er du virkelig den berømte lampens ånd? Nej. Nå. Jeg er ikke berømt. Nej, undskyld, nej. Til sagen. Den pludselige lykke om et held kan ingen fatte, allermindst jeg selv. Velsignet være Allah. Store Gud, jeg takker dig af hjertet for min brud. Men hvad nu det? En røverbande? Nej. Vi er din høje sultans livvagt. Hvad vil I mig? Vi vil lægge dig i lænker. Hvad har jeg gjort? Hvad du har gjort? Hvor er sultanens datter og det palads, du byggede? Men hvad mener du? Er det væk? Hvad er der sket? Det er det, vi gerne vil vide. Hvor skal jeg hen? I fængsel. Jeg er så træt og ulykkelig. Men vent nu lidt. Jeg har jo ringen. Den havde jeg glemt. Så er der håb endnu. Ringens ånd, jeg påkalder dig.
Herre, her har du mig. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Bring mig straks mit slot og min kulinar. Det er mere end ringens ånd kan klare. Hvad kan jeg så bede dig om at give mig? Alt, hvad du vil vide, kan jeg sige dig. Jeg kan spørge om alt, og du vil svare. Hvor er mit slot og min kulinar? Syge sov, hun sidder nede i krypten på dit slot, der nu står i Egypten. Naturen har givet mig mange evner. Jeg mener at vide alt, hvad der kan vides her i verden. Kun kærlighed har jeg endnu aldrig prøvet. Men med lampens hjælp har jeg nu fået muligheden. God aften, fætter. Det er da helvede! Aladdin! Vent lidt. Er det lampen, du råder efter? Nu skal jeg hjælpe dig. Fordømte dreng! Herre, her er lampens ånd. Jeg venter på dit ord. Begrav dig denne sorte sjæl dybt i den sorte jord. Han ønskede at dræbe mig, nu må han gøre brud. Og bagefter sæt mit slot på pladsen, hvor det stod. Efter mere end 2 års arbejde var premieren en stor fornøjelse og en stor lettelse. Havde jeg vidst, hvor meget arbejde der lå i at lave Aladdin, havde jeg nok foreslået en enklere forestilling. Men på den anden side, det var skønt at se børnenes engagement i dag. Vi har et minde sammen nu, vi aldrig vil glemme. Men vores arbejde har også affødt andre ting. Men Tony, skal vi ikke sige, at vi laver en dansk modelteaterfestival? Det kan vi samtidig. Og hanker lidt op i de der sløve padder, der sidder foran computeren hele dagen. I 2015 besøgte vi Tony Reimann og plantede et lille frø i ham. Og så serverer vi pindemadder til premieren. Hvad er pindemadder? Det er en små stykker mad med pinde i, så man lige kan tage fat i pinden og spise. Og i 2017 lykkedes det faktisk Tony og andre gode kræfter at stable en international modelteaterfestival på benene. Og da jeg i mellemtiden var blevet formand for Dansk Modelteaterforening, opfordrede han mig til at åbne festivalen. Modelteater indeholder alle kreative udtryk. Man skal jo beskæftige sig med billedkunst, skuespil, instruktion, tilrettelæggelse, ingeniørskab. Man skal lave lys og lyd, indspille, man kan bruge digitale værktøjer. Der er næsten ikke det udtryk, der ikke bliver dækket i modelteater. Der blev vist 33 forestillinger med spillere fra 4 lande. Der kom 450 besøgende til festivalen, og mange af dem var børn. Og der var ikke en skærm i miles omkreds. Med den oplevelse i bagagen, tror jeg, Peter Falster alligevel får ret. Hvordan ser du på modelteaterets fremtid? Jeg tror på den. Altså, vi er jo stadigvæk mange i Danmark, der beskæftiger sig med det. Og når forældre ligesom tager fat i børnene, hvis vi kan på det, så vil det fortsætte, og så har det en fremtid for. Jeg mener, teateret, det er jo virkelig teater, det har jo ikke forsvundet, vel? Nej. Så hvorfor skulle det her ikke også kunne leve videre? Ja, modelteateret kan nok leve, hvis vi voksne træder lidt til. Der er også masser af brugte teatre og kulisser at få derude. Men kan det også leve uden os voksne? Det er der, det skal stå sin prøve, hvis det for alvor skal konkurrere med skærme og sociale medier. Til starten, så var det mere, måske det der legende, havde det lidt mere legende univers. Hvor det også er mere børnevenligt, ikke? Hvor de også kunne byde ind. Og så kom hele den der idé med at lave Aladdin, og virkelig lave altså nærmest verdens bedste Aladdin-forestilling på modelteater. Det er ikke fordi, jeg tror, han har tænkt sådan, men det tog ham på en eller anden måde. Og der kan Martin altså, til trods for, at han er nok de mest kloge og intelligente mennesker, jeg kender, og ekstremt vidende og kan være meget fornuftig, så har han også sådan en kunstnerskal sind, ikke? Så han kan jo nærmest blive lidt besat, når han har en vision. Og så bliver der ikke så nødvendigvis planlagt eller lavet en masse mellemregninger, så kører vi. Og der er ikke rigtig nogen, der ved, hvor vi kører hen, men han har bare en stærk færd, ikke? Og det er jo en kunstners sind, sådan som jeg forstår det. Og der synes jeg sgu, det var lidt anstrengende. Altså pludselig så slog jeg hovedet op mod en reol, der sådan er bygget ud over vores trappeopsats, når jeg går op ad trappen, ikke? Fordi der er jo slet ikke plads i virkeligheden
Og han begyndte at arbejde med sådan en dybde, som, hvis jeg har forstået det rigtigt, hvis det skulle svare til et stort teater, så ville de sådan nærmest have brug for en fodboldbane med alle de her kulisser i sådan et dybdeperspektivet, ikke? For at kunne skabe det samme, som han har ville gøre det. Og pludselig så kan vi ikke se ud af vinduerne, fordi der hænger en kæmpe himmel. Så altså, det rum, vi sidder i nu, det er jo sådan blevet halveret, ikke? Og det er jo ikke sådan noget, jeg blev spurgt om på forhånd. Det sker ligesom bare. Så bliver jeg også skidesur indimellem. Og samtidig så kan jeg ikke stå for den der side af ham, som er fuldkommen kompromisløs. Men det har det har da en negativ slagside, fordi vi er ikke altid der, hvor han er. Børnene er ikke altid der, hvor han er. Så det stak måske lidt af. Men premieren tror jeg aldrig, jeg glemmer. Aladdin. Ham den fattige skred. Jeg mener, den unge mand. Ja, edle sultan. Og den gamle kone, der er omgivet af slavinder. Det er hans mor. Hvad? Man er altid lidt spændt inden, men det var også rigtig hyggeligt, synes jeg, at vide, at der var nogen derude, der så på, og så, når der kom det der lyn der med de der sten, så kunne man mærke derude, at det var lidt spændende for mig. Sådan noget. Det var ret hyggeligt. Jeg har haft den hæsler, du skal gå der rygte. Hvis ikke du går ned med det samme, så svæver jeg lægger dig til bjerget og tager tilbage til Afrika. Det har været sjovt og ikke så sjovt på samme tid, fordi at jeg synes, det blev lidt for meget til sidst. Men det var sjovt, men det blev for professionelt, fordi at når der gik noget galt, så blev han rigtig sur, og så fandt vi så også ud af, at han havde diabetes, og så har det været derfor, at han har været så stresset. Men så ved han, at det kan være, fordi han har for højt eller lavt blodsukker, at han bliver sådan, altså. Så det har selvfølgelig ikke været noget, han selv kunne gøre for, og han har også sagt undskyld bagefter, hvis han har været sur. Jakob og Sofia har været først meget begejstrede, så meget trætte af både mig og teatret, og så nogenlunde glade igen. Jeg ville bare gerne have, at det var mig, min far og min lille søster. Hvor vi bare helt gjorde det. Altså bare os. Vi gjorde det bare fra starten. Lavede kulisser, langsomt, gjorde det. Uden at det skulle følges af et kamera. Det blev til alt for mange filmoptagelser. Det blev til alt for meget stress. Jeg synes, det har meget. På den måde synes jeg, det er en vanvittig god idé med modelteater. I forhold til at have børn med i det, så skal man lige overveje, ikke? Hvor skal vi hen? Hvor ambitiøst skal det være? Når han står derinde og afvikler, så er han sej. Altså kan jeg se, at han er optændt af det, og han er den med det bedste overblik, og han synes også, det er lidt fedt at kunne sige til sin far, nej, det er ikke den nu, du skal hive den nu. Altså der er han virkelig dygtig og fundet ud af, at han har nogle lederevner. Og det havde han måske ikke opdaget, hvis ikke han havde lavet det her. Modelteater, det giver ligesom ens håndværk. Man lærer håndværk af det, man lærer at male, man lærer at tegne, man lærer også teater. Altså man kan godt lære at improvisere for modelteater. Og det er ligesom noget ekstra læring, og det er sjovt på samme tid, hvis det er, at man ikke gør det for ambitiøst. Det er det, modelteater har givet mig. Og så har det givet mig et godt fællesskab med min far. Altså, det har været en interesse, vi har delt. Det er ekstra svært, når den er så lille. Ja, det er det. Den er godt nok flot, den her, var. Ja. Nu gør det ikke så meget. Men jeg tænkte bare, jeg blev grebet af det, da det var, at man skulle ligesom lave kulisserne, og man skulle rykke figurerne, og man skulle få det hele til at spille sammen. Ja, lidt bedre, ikke? Meget bedre. Det var det, jeg blev grebet af ved dukteater. Hvad er det? Jeg ved ikke helt, hvad der er. Der er nu gået over 4 år siden vi fik teateret ind i stuen, og vi spiller stadig Aladdin en gang imellem. Men børnene er også begyndt at bruge teatret til deres egne improviserede forestillinger. Jeg har også let efter dig, min elskede. Jeg vil bare lige se, om du er okay. Benedikte, jeg ved, hvor hun er. Hvad? Hvor? Hoflanger. Ja, min herre. En familie er på mange måder som en have. Det man sår, det er det man høster. Jeg har trukket mange veksler på familien med vores teater,
Men en sjov plante er der nu kommet ud af det. Sofia. Okay, sådan der. Og det hele er færdigt. Det er mig, der lavede lys. Så vores konklusion her i familien er nok, at modelteateret sagtens kan være vejen til et liv med familiesammenhold, kreativitet og sanselighed, og en meget dejlig vej endda. Man skal bare huske på, at det hele kun er for sjov. Det er en hobby, og som med alle andre forelskelser, er det vigtigt at bevare benene på jorden. Gud, hvor må det være sjovt. Og det er det. Altså, jeg tror da bare, at sådan har de allerfleste mennesker det. Hvis de ser mulighederne, så kunne de da også godt tænke sig at gøre det. Det er jo bare så smadret heldigt at være et sted, hvor man har det hele. Og det har vi jo altid haft.